Det, der er væsentligt, når man arbejder med pølser, det er for det første, at man har en ekstremt god håndhygiejne. Det er meget vigtigt, at man også starter med, når man så har fået fat i sine tarme, at skylle dem godt igennem. Der kan være nogle saltrester i dem, når du får dem fra slagteren. Så det er vigtigt at få skyllet dem godt igennem, og samtidig en god håndhygiejne. Så er det vigtigt, at man sørger for at få lavet en god bindefars til at begynde med. Så man sikrer, at farsen hænger godt sammen, og der er et godt flow i den, kan man sige. Man kan bruge forskellige redskaber til at stoppe pølsen i tarmen med. For eksempel så kan man tage sådan en almindelig kødhakker og montere et pølsehorn på. Det burde kunne fås i de fleste velassorterede køkkenudstyrsforretninger. Der er også deciderede pølsestopperapparater, hvor man ligesom krænger pølsen op om pølsehornet, hvorpå man stopper. Uagtet hvilken løsning man vælger, så er det vigtigt, at man ikke til at begynde med binder knude på tarmen. Fordi så kan der opstå luftbobler, som man sidenhen skal prikke hul på med en lille kødnål eller lignende. Så det er altså vigtigt. Husk at lade være med at binde knude, og så stopper man ellers bare pølsen i ligesom en jævn bevægelse, hvorefter man drejer den af i passende længde. Der er forskellige måder at behandle den på, når den så er færdig og drejet af. For eksempel så kan man blanchere den i 80 grader varmt vand i ganske få minutter, og derpå give dem et ordentligt skrald i en røgovn. Der er også den mulighed, at det er en decideret medister. Det er jo en rå pølse, som man så kan koge og stege. I det hele taget, så er det jo kun fantasien, der sætter grænser, hvad man har lyst til at proppe i sin pølse. Her op mod jul, så er en god krydret medister jo aldeles traditionel. Og apropos jul, jamen så er det jo et julekalender for den 19. december. Og jeg skal vise dagens ledetråd. Det er en rød ledetråd, og den ser sådan her ud. Giv jer i kast med pølsen. Rigtig god jul.